Jeres Majestæt? Nej, vi sidder. Det lykkedes mig at slippe væk fra havdamerne. Mange års træning. Tror de nogensinde vil blive frie? Folket, mener jeg. Menneskeheden. Ved deres elskede oplysning satte os fri fra dumhed og frygt for guddommelig straf. Det tror jeg. Ja. Frederiks generation bliver den nye tids bannerfører. Skal vi så bare lægge vores dødslejr og glæde os over, at den nye tid suser forbi udenfor? Alle deres fantastiske tanker når ikke længere til papiret. Jeg har lige så mange befolkninger ved hoffet som en stuepige. Og min mand. Han har vel en slags beføjelser. Jeg tror ikke, de selv er klar over, hvor meget indflydelse de har på Christian. Han stoler blindt på dem.